You need help? Kevin, hvor er vi hen lige nu? Vi er på fucking Danger Road, mand! Kom. Okay, Q. Så nu, så kører vi fandme. Men Kevin, for helvede. Det er Danger Road, det her jo. Så der kommer andre mennesker. Og de andre folk, der kommer ikke lige så mange, som da vi var her. Men altså, vejen, den er sgu lige så slem stadigvæk. Det er sådan, at de alle sammen ser mig. Did you say carpool karaoke? You can see the motherfucking... You can see the ocean! Danger Road, up ahead! No! Look at that! Look at the view! Oh my god! Oh my god, look down! Oh, we're almost there! Kevin! Psykopaterne her, ikke også? De kører som om de er i fucking Danmark, mand. De er fucking i Danmark, mand. De er fucking i Thailand, mand. Man kører på den fucking anden side af vejen, mand. Man kører fucking i forkert, mand. Men det gør de. Og de gør det alle sammen. Og mit røvhul, ikke også? Det sprækker sgu nogle gange. Jeg kvalme, så jeg tænkte på det. Hvad fanden er det, de tænker på? Det er hvide mennesker, mand. Jeg er lige ved at køre galt på grund af de psykopater. Holder midt ude på vejen. Fucking skidespræller, mand. Og Bella, hun nåede ikke. Nu piller hun mig sgu på patterne. Prøv at kigge på det her. Jeg ser på det der. But I just need to find a place where we can do a U-turn. You need help? Yeah, okay. Just a minute. Jeg er lige løbet op ad det der, den der vej, stig bjerg for helvede. På grund af, at vi så to unge piger, som var kørt galt i grofstien. Og så som helten jeg var, så troede de, at jeg kunne finde ud af at køre. Så jeg endte med at køre dem hele vejen ned, så løb op ad bjerget. Og fucking lort.